Hej folkens. Undskyld, I kender måske nok det her spil lidt. Det her, det er spillet Minecraft. Og grunden jeg starter sådan her ud, jamen det er fordi nu har jeg lavet rigtig mange videoer. Og ja, og de blev sådan set slettet, så det må jeg savne. Men ellers så skynder jeg mig lidt, og min video må ikke være så lang, så så jeg må kun lige hugge nogle sten, og så er færdig. Okay. Jeg skal også nå at bygge lidt i mit hus. Jeg skal lave mig et nice hus. Undskyld, jeg puster godt. Hvad fuck er det, han laver? Og hvad laver han? Ja, hvad er det? Hvad laver du? Hvad fuck er det, du laver, de klamme cowboysvin? Jeg burde lave mig en spade. Men det værste af min video må ikke være så lang. Det er det, jeg hader ved mit have. Nej, der skal jeg ændre, eller hvad? Hov, der mister jeg lidt sten. Vi kan sådan en gang kalde det der din kram. Men der er ikke faktisk derude. Men jeg er i gang med at lave stentools, men jeg vil faktisk også gerne sige bye bye nu. Men det værste er så, at jeg har plads til mange andre videoer her. Men så I så lige lidt, hvordan, eller hvor skal jeg bygge mit hus. Hvad laver du? Undskyld, jeg lige går i game mode hurtigt. Jeg vil ikke gå i det klamme røvsted.